Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af denne Journeyman. Vi er stadig i Thisted, vi er ikke kommet til udlandet endnu. Og vi skal i gang med de to sidste kampe her i slutningen af sæsonen. Siden vi sidst var med, eller sidst, så er det gået lidt op og ned. Sidste to kampe, det var mod Dalum og Kolding, og her er det gået lidt op og ned. Vi vandt 3-4-5 kampe i træk, og den vigtigste, det var faktisk den mod Sydvest, eller største, med 6-0. 6 forskellige målscorer, det var dejligt. Tabte vi desværre 1-0 til Middelfart, og stod udgået med Ringkøbing. Det betyder, at vi stadigvæk ligger nummer 1, med et sådan rimeligt forspring. Og hvis vi sammenligner med de andre puljer, så har vi AB i den anden pulje med 29 point, og HJK med 26. Så det er stadigvæk meget tæt, men en top 2 placering skulle ikke være helt umulig at få fat i. Så det er selvfølgelig det, vi stadig går efter. Vi spiller stadig med vores vante taktik her. Jeg er lidt udfordret på nogle positioner, vi har haft lidt skader. Der er nogen, der er på vej tilbage igen. Udtaget en ny hold her. Kasper Christensen på mål. Højre bak, Rune Hastrup. Skal være mindre central. Og skal vi have... det er ikke mere tur. Jeg synes ikke, han spiller. Jo, det gør han jo. Venstre bak. Det bliver Mathias Andersen. Nej. Stimak. Jeg vil gerne være forsvarende. Og det vil jeg gerne have som bak. Det skal være lidt offensiv. Så har vi Mathias Wang. Vi har Mathis. Vi har... Asger Bust. Så spiller vi med Hanno Sørensen. Og offensiv midt bliver Trinskov. Og angriber Javi Lopez. Han gør det stadig rimelig godt. Jeg tror vi skal have ham som elegant chef. Mathis. Altså boldvindende. Godt. Lidt ændringer i taktikken. Hvor vi skal se. Sofus Berger skal med. Vi skal også en målmand med. Sådan der. Vi skal have med nogle spillere her til transfervinduet. Vi skal have nogle flere ungdomsspillere ind, så vi har lidt mere at gøre med. Det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg synes, at vores trup er ikke så bred, fordi der er mange spillere, men problemet er, der er ikke, der er for mange lidt ældre spillere med. Vi skal have gjort den lidt yngre truppen, for ligesom også at kunne have nogle gode ungdomsspillere på bænken og så videre. Men det må jeg se til, når vi kommer til noget transfervindue her efter kampen mod Marie Lyst. Og så må vi se, hvad vi kan støve op. Det bliver nok nogle flere lejeaftaler, inden så vi lige kan komme de sidste stykker op i første division, så vi virkelig kan få nye gode spillere, forhåbentlig. Men nu må vi se. Nu har vi i hvert fald først Jarmo Bugt her, der skal have en sejr over. Tror jeg også godt, vi kan. Burde vi godt kunne. Hvis vi lige op til det, vi kan. Vi spiller jo nogle gode kampe ellers, men de sidste to, det er ikke lige gået helt vores vej. Men vi prøver at se, om vi ikke kan få gang i noget mere her. Kom så. Jamen Bugt ligger nummer 4. Så det er ikke det. Det er ikke en nem modstander nødvendigvis. Vi spiller i grøn. Uha. Stimak. Også unge venstrebak. Sørensen. Får ikke mulighed for at skyde. Bliver blokeret. Stimak. Kom så. Bust Sørensen. Mathis Sørensen. Spil videre. Ja, han får så. Skyder.
ikke godt nok, den her. Pedersen. Rask. Så er den der godt taklet af Stimak. Godt blokeret. Uff. Ja. Det går okay. Vi skal bare lige have det sidste her. Altså, vi er lige kommet ind i en dårlig steam nu her. Der er ikke så mange skud og chancer, som vi havde før. Stimak. Bus Sørensen. Kom nu, spil videre, spil videre. Stimak. Myrtu. Hastrup. Mister bolden. Kom så. Det blev ikke til noget. Kom så. Videre. Martis. Spiller til Hastrup. Vand. Skyd. Skyd. Oh, han står næsten i mål. Hold op. Trinskov. Det kan ind over. Uff. Vang har tæt på. Ja, ja. Uff. Der er det. Nu begynder at ligne noget igen. Nu begynder vi at få lidt spil. Lopez skal skyde. Åh, hvad er det der? Jeg fik et hjørnspark ud af det. Hastrup. Ligger den ind over. Det bliver ikke til noget. Mm. Nå. Ej, det bliver bedre og bedre, men vi mangler stadigvæk lige i det sidste. Kom så. Trinskov. Hastrup. Vang. Uff. Kom så. Hastrup. Indlægget. Mathis. Vang. Åh, det er ikke godt der. Det er bare ikke godt. Christensen. Nå, det var ikke nogen udskiftninger. Hanno Sørensen, Mathias Andersen, Nikolaj Bæk, Sofus Berger, prøv at sætte ind, Lopez, han blev taget, der er rødt kort, Sebastian Moya, tidligere Viborg spiller, Lopez ud. Bæk Laversmann, som angriber. Kom så. Lad os lige få det sidste her. Stimak. Prøv at sende op til Vang, men han er ikke helt oppe nu. Her stop. Andersen. Stimak. Læg den ind over. Lopez. Eller Vang, undskyld. Okay, sætter lidt mere offensivt. Kom nu. Jeg har så mange skud, men jeg kan bare ikke få den. Stimak. Stimak. Det er godt spillet ellers. Vang. Sådan der, mand. Vigtigt. Vigtigt, vigtigt. Hastrup. Trinskov skal samle op. Gør den der. Stimak lavet til Vang. Kom lidt over modsat. Skal spilles. Det bliver den der. Kom så. Bliv ved.
Lykke til mere bærer, samle op. Udmærket. Hastrup. Vang, skal den over, indover. Ah, det kommer den ikke. Okay. Bæk Larsen. Godt. Simak. Et hug, mand. Fantastisk mål. Nu viser han lige, at han kan lidt. Det var godt. Han er meget på bold, ham Stimak, der. Det er godt at se. Og Slejsvend fra Kroatien. Ja, det lå godt. Bære. Sætter den over. Boost Sørensen. Nu skal dommen bare flytte. Gør den der. Sådan. 2-0. Jamen, det kan man kun være tilfreds med. Super godt spillet. Vi skulle lige i gang. Og så kom den. Men det hjælper faktisk lige for de her kantspillere lidt længere op. Det kunne være, det var det, vi skal prøve at sætte lidt mere på. Vi har vel egentlig spillerne, der godt kan spille lidt mere offensivt. Ja, så nogenlunde. Jeg synes, vi skal prøve den. Lige prøve at køre med den. Godt. Næste kamp, det bliver mod Marienlyst, som ligger nummer 10. Det er mig også en sejr over der. Får ikke udbygget forspringen ret meget nu, men vi kan også udbygge det endnu mere. Godt. Marienlyst lige om lidt. Endnu en sejr forhåbentlig. Endnu en sejr. Så er vi klar til den sidste kamp inden vinterpausen. Det bliver mod Marienlyst. Og vi skal se, om vi ikke lige kan vinde den, inden vi skal på vinterpause. Jeg er begyndt at kigge efter spillere. Det bliver meget interessant at se, hvad vi får fingrene i. Nå. Angrebsmæssigt, det er det eneste, der skifter ud. Det er Jota i stedet for. Så han får lige chancen for at vise, at han ikke skal opsiges i forhold til hans lejeaftale. At han faktisk godt kan score et mål eller to. Vi trænger lige til at prøve noget nyt ind på den der angrebsposition. Og så kører vi med de her offensive kanter, som vi gjorde i slutningen af sidste kamp, for ligesom at se, om vi ikke kan lige få det sidste med her. Nu må vi se, om det kommer til at gå bedre. Det håber jeg. Ja, bedre. Det gik jo fint nok mod Jammerbugt. Så lad os se. Hastrup, Mathis, Trinskov. Nå. Kom så, lad os lige få det sidste her. Bust Sørensen. Lægger den ind over. Vang. Mathis. Tæt på. Ja, vi kan sagtens nå det. Mia Turen kommer tæt mod mål og hætter den langt over. Det er svær position at hætte indfra. Sørensen, kom så. Ind om den, kommer der. Skal Larsen samle op, det gør han der. Sørensen, skal det skydes? Brænder. Tæt på. Hastrup. Prøv at skyde, det sker ikke noget. Ja, stille og roligt. Der sker ikke så meget lige nu. Altså, vi har masser af skud, men der er bare ikke rigtig nogen inden for målrammen. Tæt på. Hvad er Larsen der? Ja, vi skal bare lige give en gas. Bare lige give en gas, så skal vi nok. Den skal nok være der. Kom så, forlang lidt mere. Hastrup. Det er ikke til mig vinter. Kom så. Ah,
sker ikke meget. Jeg tager det ryger ud. Har vi lukket ind? Jeg ved ikke, om det hjælper noget. Det gør det nok ikke. Håber det. Det hjælper lidt. Sådan der. Altså, pres. Nå. Skal det... Det er hårdt det her. At vi ikke lige kan komme lidt tidligt foran, så vi får lidt ro på. Kom der op pres for pokker der. Sådan der. Godt taklet, Stimak. Trinskov, skal den bare frem. Det bliver den der. Ravi Lopez. Skyd. Oh, skyd lige på mål, mand. Helt ud højre. Kom nu på kanten med den. Det kommer der. Stimak, skal den over. Ja, han får hjørne. Fint nok. Gust Sørensen. Bliver ikke til mere end det. Sætter Mathias Andersen ind. Og Hannola. Ah, 0-0, det vil godt nok være træls. Det ligger nummer 10. Det er en kamp, man skal vinde. Kom nu. Nej. Uff, godt redder Kasper Christensen ind. Og så unge lejesvend fra AGF. Jeg har ikke flere udskiftninger. Vis nu ikke så mange. Kom så. Vis nu lige ved det her. Nå, det ser ud til at blive en kedelig 0-0 kamp. Ja. Der var ikke meget fest og farve i den her kamp. Desværre. Ja, det sluttede her. Kedelig kamp. Nå. Nu er der vinterpause, og vi skal til at kigge efter spillere. Der er nogen, der man skal ud. Altså, vi har mange unge spillere, det er slet ikke det, men... Jeg synes bare, vi lige mangler den sidste finesse. Vi skal have en ny central forsvar. En, der kan spille fast. Som er rigtig god. Der er mange gode talenter, men... Jeg bruger for en, der er rigtig god. Måske også en angriber. En, der kan bumpe nogle mål. Dem vi har, de er slet ikke gode nok. Nå, det må vi se på. Vi må se, hvordan den klubben står til, når vi vender tilbage. Efter en velfortjent vinterpause. Og forhåbentlig en... På vej mod en oprykning. Det kunne være rigtig lækkert. Det var lidt kort, men det blev det for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Kan det godt.